Skal jeg holde den? Ja, ja. Okay. Skide godt. Fuck, det er fedt. Velkommen til Oscars blog. Vi står her på Stengade, du ved, ja. Nede i Helsingør. Det er pisse fedt sammen med Luna, den lyserøde jakke, synes lige, du skal filme på hende en gang. Super flink fie. Så har vi Oscar med i studiet. Hvad laver I, drenge? Nej, okay. Hvad? Hold den lige. Okay. Okay. Lav. Ja. Kan du lige holde den? To skud. Jo. Nå, vi sender dig. Laura! Jeg ved ikke, hvad gør vi? Undskyld, vil du tage over? Kom. Nå, ja, men så står vi her i Helsingør. Live. På 2,8. Kan du ikke lige holde den her? To skud. Så var lige hurtigt. Hvad er det, showbusiness det der, eller hvad? Goddag, det er Ibo TV. Kom. Hvad det hedder? Kan du ikke holde den her? Ja. Sådan der. Yes. Hej. Hej. Vi skal spørge nogle mennesker. Kom, vi spørger de her først. Goddag, må jeg gerne spørge om nogle spørgsmål? Kan du lide at lege med Barbie-dukker eller Lego? Barbie-dukker. Må jeg være med? Jeg troede, det var dig, der styrer det her. Det er dig, der står og filmer. Må jeg være med? Ja, det må du gøre. Hvad er spørgsmålet så? Tror du på julemanden? Ligner han på 12? Ja. Nå, men det er jeg altså ikke.